prøvede at spørge min far sådan, far, hvad ønsker du dig egentlig? Hvad kunne du godt bruge? Og så siger han, altså jeg har godt tænkt på, at jeg godt kunne bruge en ny grilltang. Altså sådan en købte jeg i går. Jeg dropper den der gave, og så går jeg efter det klassiske ordsprog, man siger, at vejen til en mands hjerte, det går gennem hans mave. Jeg tror, der er sket en fejl der, fordi den åbning, der er tættest på maven og længst fra hjertet, den tror jeg ikke, min far er til man bruger. Du skal ikke have noget, der er lidt langt, ej, det er også meget. Så i stedet for, så har jeg tænkt, at så vil jeg lave en rigtig lækker farsdagsmenu. Den skulle så bestå af farserede porrer, falafler, en lille salat med farfalle, pasta og farvær bønner. Og så kan man til at lave maden selv, så kan man tage ham med på vietnamesisk restaurant og få suppen for. Min far kan godt lide at få en lille en til maden, så der kan man lige få en farne branca. Så der kan vandvogn sådan en bakse kondi. Bagefter så får vi lige en lille dessert, en lille vaflis med smag af Ferrero Rocher. Og så slutter vi af med at se starten af Løvernes Konge. Ikke det hele, faktisk vi ser kl. 9, eller han falder i søvn på sofaen kl. 9. Så vi ser bare lige det starten der, hvor de siger Far, Tijuana!